Hej, og velkommen til en videotutorial, hvor jeg skal forklare om Maslows behovspyramide. I 1943 lavede Abraham Maslow en grafisk fremstilling af de menneskelige behov og kaldte det Maslows behovspyramide. Behovspyramiden består af 5 forskellige behov, det vil sige 5 forskellige trin. Der er de fysiske behov, behov for tryghed og sikkerhed, sociale behov, selvværdsbehov og behov for selvrealisering. Det virker ligesom når man skal bygge en rigtig pyramide. Det er virkelig træls når man starter med at bygge fra toppen, og så er det hele styrtet ned. Derfor er det rigtig smart, at man starter fra bunden. Du kan sige det ligesom som, at hvis du skal have en pyramide til at stå op, så skal du bygge det nedefra. Det første behov, der skal opfyldes, det er det fysiske behov. Det vil sige, at du har brug for mad, drikke, søvn og sex. Det var de fysiske behov. Det er det første trin. Det andet trin er tryghedsbehovene. Der er behovet for stabil indtægt, fast arbejde, faste rammer om familielivet osv. Så det er fandme en god aften, så det her. På den måde fungerer det andet niveau som tryghedsbehovene. Det tredje niveau indeholder de sociale behov. De sociale behov er at modtage og give kærlighed, tilhøre en social gruppe, Så ja, det går. Hallo, mister. Hallo. og have social accept. Det var det tredje trin om sociale behov. Lidt længere op har vi det fjerde trin, som er selvværdsbehov. Det består af ansvar, selvrespekt, Hej Benjamin. Jeg tænkte på, om du ikke har lyst til at tage den her hestemaske på og ligne en idiot resten af dagen. Nej. Ja. påskyndelse, Har du fået trimmet næseborene? Tak, vi bliver mærke til det. De virker så rene. Jeg kan helt smage det. og status. Det var fjerde trin om selvværdsbehov. Det sidste trin, som er det allerøverste og 5. niveau, er behovet for selvrealisering. Det består af kreativ udfoldelse, udfordringer og opfyldelsen af drømme. Det var alle behovene i Maslows behovspyramide. Og når du har opfyldt dem, så er du glad. Det er virkelig noget lort. Kæft, det gør vi fandme aldrig igen. Det er verdens dårligste videotutorial.